den svulme opovn der var endnu mere fantastisk end slaskifikationsgryden. Åh, du godeste. Hvis Sanitesio kan lide min mad, vil hun sige til alle, at de skal spise her. Kryds fingre for mig. Peter ville gerne vise Knokke, hvordan gryder kunne gøre ting slasket. Hvad var det for en larm? Jeg er ulykkelig. Hvad har I gjort? Jeg kan jo ikke servere delikat pasta med en lille abesende med dig. I det mindste har jeg stadig den her gryde ren spaghetti. Peter vidste, at kokken ville blive glad for alle de sjove ekstra ting, han havde gjort slasket. Hvem har forvandlet min rene pasta til overfyldt skedsuppe? Af en eller anden grund virkede slaskifikation ikke på skeer. Der er ikke én sherrytomat i den salat her. Du lovede mig sherrytomater. Det brød jeg mig slet ikke om. Men det dufter godt. Hun havde ret. Jo længere de ting lå i slaskifikationsgryden, jo bedre lugtede det. Er du klar over, at der er en kat og en abe i dit køkken? Ja, aben. Har lavet sum. Ganske god. Men de sagde, at de ikke kunne lide den. Hvis du havde lavet den, duede den ikke. Men når det er en abe... Hvad er hans opskrift? Det er... Glem det, jeg har den. Herr Paschetti skældte ikke Peter ret meget ud. Men han insisterede på, at han gjorde rent efter sig. Du er heldig. Du har fire hænder. Du kan gøre rent dobbelt så hurtigt. Bare jeg vidste, hvordan du havde valgt de ingredienser. Asparges. De grønne spyd var blevet lækre og slaskede. Et hårdkogt æg. Men ægget så ikke spor slasket ud. Æg slaskificerer æg. De bliver hårde. En masse ost. Ost bliver helt splattet. Man kunne ikke regne med noget som helst inden for madlavning. Jeg er færdig. Du sagde, der var småkager. Hør, denne ret er fortræffelig. Hvad kalder du den? Ravioli alla krisesituation. Med kødbolle. 4 stjerner og en ekstra stjerne for kødbollen. Og din abe skal også have en stjerne. Hvor er jeg dog gavmild. Der er varme småkager på vej, som lovet. Hvordan forvandlede han det der til det der? Måske er køkkener ikke magiske. Måske er det kokke, der er magiske. Gnocchi, hvordan kan du miste så mange sløjfer? En hver dag, der begynder med at dufte. Og ender med en småkage. Er en rimelig fin dag.